Jeg ved faktisk ikke, hvor meget man kan se her. Der er fisk i vandet. Der er rigtig mange fisk. Jeg er nede ved Sengs Sø lige i øjeblikket. Det er så ned her. Så jeg står lige nu. Sådan. Prøv at samle tankerne lidt. Nogle gange er det meget fint at sidde andre steder end bare hjemme. Så det er jo dejligt vejr. Det er det jo. Og her er så roligt. Jeg kan ikke glemme alt det der skide fisk nede i vejr. Jeg håber i hvert fald, det kommer med. Og så håber jeg selvfølgelig, at I får en rigtig dejlig eftermiddag. Og så er der egentlig ikke så meget at sige herfra. Jo, der er væk. Man kan gå på lige. Kan man gå helt herop, måske? Nå, ja. Vi ses. Hej.